Operakunsten har altid ladet sig inspirere af gode historier fra andre kunstformer, og Brødre har alt, hvad en god universel historie skal have. Store følelser, et dramatisk setup. Jeg synes, den egner sig fantastisk godt til opera, og jeg tror, det kan blive på en gang meget tro mod historien i Susanne Biers film, og alligevel noget helt andet, meget gribende og tindrende smukt. Jeg vidste med det samme, da jeg blev spurgt i Jysk Opera, jeg fik tilsendt librettoen, og jeg læste den bare én gang og græd. Jeg sad i en flyvemaskine, og jeg synes, det var utrolig godt. Og vidste med det samme, det vil jeg gerne lave. Ja. Historien talte meget rent til mig fra siderne, og det var helt tydeligt for mig allerede, hvorfor det her skulle synges. Det var meget operaagtigt. Det er den islandske komponist Daniel Bjarnasons første opera, og jeg er sikker på, at han kommer til at blive en stor stjerne i operaverdenen. Det er ekstraordinært smuk musik. Det har er gennemsyret som nordisk lys og melankoli, næsten som et Hammershøi-maleri, og samtidig har det fat i nogle helt store, tunge, dybe følelser, helt det allermørkeste i menneskesjælen.